Nem vem que não tem. Nem vem de garfo que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacundim, sacundá, sacundim, gundim. Vi er lige smuttet ned på stranden, ned på Copacabana strand. Jeg tror, det er første gang, vi har haft tid til at være nede på stranden, faktisk. Planen i dag er lidt at tage ind til Lapa. Se nogle af de der sejste ind, filme lidt derinde. Og så derefter tage op til Sukkertoppen sammen med resten af danske spilholdet. Lige nu er klokken 10, og vi skal være tilbage her inden klokken 1:30. Så jeg tror heller, vi må komme afsted. Nem vem que não tem. Nem vem de escada que o incêndio é no porão. Tiro o tamanco, tem sinteco no chão. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Så vi er altså lige ankommet. Så er vi lige ankommet til Lapa, og vi er inde ved en af turistspotsene her. Der er Aqueduct. Her har jeg været en gang før, for 3 år siden eller sådan noget. Og vi er lidt varsomme ved at filme herinde, fordi at der render altså lidt nogle grupper rundt herinde. Og nogle sådan lidt suspicious typer, især ligesom ham der bagved her, ikke? Så der er noget med at have, man skal have et sådan godt greb. Nu kigger lige på skærmen, fordi jeg skal finde ud af. Og holde fast i mine ting, jo. Hvad? Jeg gør det med, at jeg bliver en lille smule frustreret over, at vi ikke kan filme alle steder, fordi der er så mange folk, der er sådan lidt, nej, du skal ikke filme mig, eller sådan. Også selvom jeg ikke filmer dem. Egentlig går bare på gaden. Og lige nu er vi ved større turistattraktioner, hvor der er politi, så det er lidt mere sikkert, som du kan se herovre. Der er politi hernede på hjørnet. Og en helvedes masse turister hele vejen op ad trappen her. OL er jo som sagt slut nu. Og i forgårs var de fleste folk af turister og whatever begyndt at tage hjem. Og der har folk også fået en advarsel om, at de... Eller fået en anbefaling om, at de nok burde tage ud i lufthavnen i hvert fald 8 timer før. Fordi cirka omkring 100.000 mennesker skulle rejse hjem på samme dag. Og der er jeg fandme glad for, at vi ikke skal rejse før om et par dage. Det er sådan lidt et selfie-helvede her. Hej! Mens vi har været nede, har vi jo også været ude og snakke med en del brasilianere. Og i forhold til nogle af de ting, der er blevet sådan, som er kommet, som vi har fået svar på fra de forskellige lokale brasilianere, har jo selvfølgelig været, at mange har været rigtig glade for, at der har været olympiaden hernede. Og hvor der også har været andre folk, der ikke har været så glade. Og det har så været i forhold til, at alle de penge, der er blevet brugt på OL hernede, der kunne man have brugt dem et andet sted, selvfølgelig på befolkningen, på den mere fattige del af Rio. Cirka 60% lever jo omkring fattigdomsgrænsen. Og der så foregår også en masse korruption hernede, især hos politiet og især hos politikerne, især der er jo ingen tiltro til politikerne hernede. Folk stoler jo ikke på dem overhovedet. Vi talte med en lokal, som eller fortalte os om, hvordan man rydder op. Og det gør man altså ved, at der er cirka 4.000 unge mænd, der bliver dræbt hver måned af politiet. Politikerne siger, at det er en kamp mod narkoen, men de lokale siger, at det er en krig mod fattigdommen. Så er vi altså lige tilbage på Copacabana igen, og Joint Forces med det tredje hold af danske spil. Der skal lige tage skrud ved, og så skal vi op på Sugarloaf. Vi skal lige have nogen herovre også. Yes! Så fik jeg også lige taget billeder af gruppen. Nu skal vi ned til Centro. Pipoca!
Eu não quero mais você. Fica. Eu não quero mais sofrer. Nossa. Vem numa casa de caboclo. Já disseram um é pouco, dois é bom, três é demais. Sidste gang jeg var i Rio, der har været her også. Altså udefra ser det sådan lidt mere sådan lidt indianer-agtigt, tempel-agtigt ud, men indenfor ser det så helt utroligt ud på ting. For anybody else, yeah, nothing to you defend Brazil's independence. So, guided it was an agreement between party and Miranda, Chocolate. This is a, it was, this building here on the right, president, my guide. A mulher passar pra trás. Vi er lige hurtigt løbet væk fra vores gruppe, for lige at få et billede herude ved Fremtidsmuseet. Hvor ser det? Ser det helt sindssygt ud. Ligner landet fra Prometheus eller sådan noget. Jeg har lavet mistet holdet. Så vi har lige løbet. For at se om vi kan nå at komme op til dem. De skulle være her et eller andet sted. Nem vem que não tem. Pra virar cinza minha brasa demora. Me chamou papo, mas já vamos embora. Oi. Vou lige tjekke den væg der. Der er en graffiti-kunstner fra São Paulo, Cobra. Esse embalo vou botar pra quebrar. Sacudir, sacudar. Sukkertoppen. Sukkertoppen er lige der. Kom til Suka. Så skal vi med de vogne der køre derfra. Hele vejen der. Du. Vem, vem numa casa de caboclo. Já. Oi. Jeg ser aben. Bravo. Oh, I like you. You're like... It's a real model, this one. Hey, dude. What's up? Woo!